bare så ondt i min ryg. Det er helt utroligt. Du skulle se i dag, jeg var langsommere med mit arbejde, fordi jeg har så ondt i ryggen. Og chefen, hun gav mig den største lussing. Det så I nok også godt. Det må være en streng chef. Ja, hun er rigtig, rigtig streng. Hvor mange timer arbejder du om dagen, siden du har så ondt i ryggen? Du er da ung stadig. Ja, jeg har arbejdet her siden jeg var 5 år gammel. Hvor gammel er du nu? Jeg er 15. Og jeg arbejder hver eneste dag fra kl. 6 om morgenen til kl. 22 om natten. Men du må være ny her, siden du ved alt det. Ja, mine forældre har mistet deres arbejde, og jeg bliver nødt til at komme og arbejde, for vi er 5 søskende, og der er ikke noget på bordet. Og jeg er den ældste derhjemme, så jeg må ud og arbejde og tjene flere penge. Men mine søskende skal nok arbejde, når de også bliver lidt ældre. Ja, det var da ikke så godt. Hvad med dig? Jeg har aldrig rigtig talt med dig. Det er jeg heller ikke, men min storebror han døde, da han arbejdede på en fabrik, fordi det var så farligt. Så mine forældre sendte mig ud for at arbejde. Så lige siden der har jeg forsørget min familie, fordi de er syge. Mm. Hvad vil du egentlig gerne være, hvis du blev stor? Og havde mulighed for at være det, du ønskede? Jeg vil måske være læge og komme ud og rejse. Eller hjælpe de også børn, der også er ligesom os, arbejder så hårdt hver eneste dag. Hvad med dig? En dag vil jeg gerne være filmstjerne, men det er umuligt i den her situation. Ja, det er det. Har du været til læge med din ryg? Jeg har ikke råd til det. Jamen, du er jo kun 15 år. Ja, men min familie har jo ikke engang råd til at få et stykke brød om dagen. Så hvordan skulle jeg nå til at komme til læge? Altså, Du kan ikke få dine andre søskende til at komme og arbejde i stedet for dig. Nej, jeg vil ikke have, at de skal arbejde her. Det fortjener de ikke. Vi er stadig meget små. De skal aldrig vide Giver sådan her. chefen lov til det også? Hvad for noget? At dine søskende må komme og arbejde her? Nej, familien må være tæt på, siger hun. Altså chefen. Men, Det er da meget strengt. Fanden i 3 gange. Nu skal I fandme sove. Sov! kære dagbog. I dag arbejder jeg fra kl. 6 til kl. 22. Lige nu har jeg så ondt i ryggen, som sædvanligt. Jeg kunne næsten ikke rejse mig fra gulvet, da jeg skulle stoppe for at lave arbejdet. Jeg er nået halvvejs med tippet, men arbejdet går langsommere end normalt, for smerterne i ryggen er blevet værre. Chefen så mit lidt langsommere tempo og klappede mig en lussing. Det var så ydmygende. Alle arbejderne bløde bare. Vi havde endda fået en ny arbejder på fabrikken. Hun var kommet for at arbejde, fordi hendes forældre tjente for lidt til at kunne få mad på bordet. Så hun var også nødt til at arbejde for at tjene til føden. Det er som de fleste af os her på fabrikken. Vi har alle en drøm om, at vi måske en dag vil blive filmstjerner, eller måske blive en doktor. Men jeg tænker tit over, hvordan det overhovedet skulle lade sig gøre. Når jeg arbejder her på en fabrik, syr tæpper dag ud og dag ind, har rygskader som en kvinde på 50 år. Altså, hvor ville jeg ønske, at jeg gik i skole? Hvor ville jeg dog ønske, at jeg bare havde en skoletaske med mine ting? Hvor ville jeg dog ønske? Så kunne jeg lære at læse. Det kunne være en drøm. For så kunne jeg helt sikkert få et bedre job, end det jeg har nu. Jeg kunne få min egen familie, som jeg skulle forsørge. Mine børn ville heller ikke skulle arbejde, som jeg gør i dag. Men hvordan skal jeg nogensinde kunne opnå det, når jeg arbejder her, og ingen fremtid rigtig har? Hvor ville jeg dog ønske, at jeg var en anden. En heldigere person, som var født med alting serveret. Måske skulle jeg bare være glad for, at jeg lever. Hvad har du gang i? Sagde jeg, at du skulle sove? Hvad er det, Stop! du laver? Stop! Hvad er det, du laver? Hvad laver jeg, Jasmin? Det ved vi ikke. Hvad? Det ved vi ikke. Sov! Vi får nok lidt for det nu.